Du skal sige noget klogt. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, A, Ø, O. Prøv at tage et blod om dig. 20 skal der stå under far. Nej, under mor store tog. Yeah. Det kendte I godt alle sammen. Okay. Yeah. Vil du tage et billede af mig? Jeg vil også. I vil alle. Okay. Men så må I stille jer op på række.